til den her video. I dag har jeg Max Markus. Det er mig. Du har lyst til at komme. Altid. Ja. Den her video er, skal vi lige huske at sige først, betalt og sponsoreret af Mathilde Kakaomælk. Og i dag skal vi lave en challenge. Okay. Ja. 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 Og det er noget med, hvem der kan bottle flippe højst. Så det handler altså om at kaste den højst muligt op i luften og lande en bottle flip. Okay. Ja. Jamen, det vinder jeg. Da. Det tror jeg. Det tror jeg. Ja. Ja. Danmark, og vi har faktisk allerede dyst. Det er rigtigt. Vi har allerede en dyst over på Max' kanal. Mm. Og I kan lige se et lille klip af det her. Hvor? Ja, det kommer. Nå. Yeah! Nå, var det! Så, den video synes jeg selvfølgelig også, I skal gå ind og tjekke ud. Mm. Så kan I jo se, hvem der er rigtig god til at bottle flippe der. Om det er Max og jeg, der tager den sejr hjem. Men i dag er det jo som sagt noget helt andet. Og jeg synes faktisk bare, at vi skal komme afsted. Vi skal nu se, hvem er Max og jeg, der kan bottle flippe højst, altså kaste flasken længst op i luften og stadigvæk lande bottle flippet. Og Max ligger ud. Giver du op? Max vinder. Tilbage til studiet. Nu er vi kommet tilbage, og jeg er udfordret til først, vil jeg sige. Fordi jeg er vandt. Men ja, sådan er det jo. Så ja, det er fedt. Mega fedt. Rigtig fedt. Mega fedt. For fedt. Men I kan også tage udfordringen op. I kan selv udføre en af de her challenges, vi har lavet. Mm. Og dele dem i video. Enten på Instagram eller enten på Mathildes Facebook. Og så handler det om lige at hashtagge nogle af de rigtige ting. Hashtags, det kommer lige til at stå her, men det er blandt andet sådan noget hashtag Mathildeflip. Ja. Og så er I simpelthen med i konkurrencen op at vinde et års forbrug af disse vandbåges. Lækkert, lækkert. Det er virkelig meget. Når I går i gang, så lige et godt tip her fra The Pros. Det er, at når I sådan skal i gang, skal lige drikke med flasken, fordi det duer simpelthen ikke, hvis det er sådan en helt fyldt flaske. Det kommer ikke til at lykkes, vi lover jer, at vi har prøvet. Mm. Så hvis I lige drikker så 70% af flasken, så lige sådan her ned til. Fordi så lander den så meget bedre. Og hvis I skal have konkurrencebetingelser og alle de der detaljer, så står det alt sammen nede i beskrivelsesboksen, hvor der også vil være link til Max' kanal og til en video, vi har lavet med en challenge på Max' kanal. Den er fed. Ja, ja, super fed. Vildt, vildt sjov. Vi er faktisk vildt griner. Og der vil selvfølgelig også være links til alle vores sociale medier, fordi vi er jo alle vejen. Altså, vi er jo på Facebook og på YouTube og på Instagram og på Snapchat og på Twitter og på Pinterest. Vi er rigtig mange steder, og der er links til det hele nede i beskrivelsen. Ja. Og så er der faktisk ikke mere tilbage end at sige. Og tusind tak, fordi I har lyst til at se med. Tak, fordi du ville bage med. Tak, fordi I er med. Og så håber jeg, at vi ses i min næste video. Jeg synes, det er helt sådan.